Venstre fed er lejer på slutten. Nå, nå, nå. Det skal vi ikke bruge. Og hver gang jeg siger, det skal vi ikke bruge, så bruger du det. Det er så tavligt. Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. Lige nu, der står vi på landslejren. Og vi skal ud og raide en hel masse lejrpladser. Så lad os bare komme i gang. Vi skal lige have en mikrofon på en af jer. Så hvem vil være talt med dig? Vi skal raide lejrpladser. Så vi vil mega gerne se jeres lejrplads. Ja, det må I gerne. Her har vi lavet vores eget bålsted. Det er jo rigtig hyggeligt. Ja. Og så har vi så lavet vores egne skraldespande. Hvem har tegnet? Prøv lige at filme det her. Og se den Rema 1000 pose. Den er altså godt tegnet. Så skal vi ind i køkkenet. Det er simpelthen et trailerkøkken. Der har vi... Ja, ja. Og der er overdækket herinde. Det er meget rart. Så bliver man ikke våd. Yes. Og så her har vi så en håndvask til sådan at vaske op og sådan lidt forskelligt. Og så er det der? Det har vi lavet sådan et skyllested, så man kan sådan et badeagtigt. Ja, og sådan skifte tøj og sådan børste tænder og sådan at vaske op derinde også. Smart! Ja, I må gå ind og filme, hvis I vil. De går mange mennesker i skyllehullet nu, synes jeg. Så det er sådan lidt klamt dernede, men... Der er skyllehullet, og der er orm i skyllehullet. Den nudler. Ja, her har vi så lavet der, hvor vi spiser og sådan. Ja? Ja. Vi skal også se deres telte, fordi farven på teltet er rigtig vigtigt. Så må I gerne følge med til vores telte. Det er sådan lidt svært at sove derinde, fordi vi sådan glider ned af bakken. Ja, det står lidt skævt. Yes, ja, det gør det. Nå, men mange tak, fordi jeg måtte se jeres lejrplads. Jo, selv tak. Nu vil vi gå ud og rate. Vi rangerer med propeller, så man kan få 10 propeller, eller man kan få 0 propeller. 0 propeller er dårligst, og 10 propeller er bedst. Så er det ligesom ind imellem der, ikke? Og så kommer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så har vi lige været inde hos de søde piger derinde. Jeg tror, en af dem hed Nana. Hej, Nana. Der var et køkken med overdækning. Det er meget rart, så bliver man ikke våd. De havde også et skyllehul, og så havde de et skævt telt, som ikke var så rart at sove i. Til gengæld så var det gult, og de er jo gule, så det er ret smart. Så jeg tror, vi giver dem 7. Fordi jeg kan ikke lide at give folk lave tal, så det er blevet lige fast. Nej, en gang mangler lige. Om det er fint, jeg kan godt gå ind over det her snor. Okay. Her har vi sådan køkkenet, hvor vi skal lave mad. Og så har vi fået sådan en bed, hvor vi har alle mulige sådan, hvad hedder det, krydderier. Fedt. Uder, et eller andet. Ja. Og her, der spiser vi alle sammen. Ja. Hvad er den der cykel til? Det er til vores bad, så det kan sådan få pumpet vandet op, så vi sådan kan gå i bad. Så hver gang der er en, der skal i bad, så er der en, der skal cykle? Nej, ikke sådan hele tiden. Men altså, hvis der er sådan, ved at løbe sådan tørt vand, så er der sådan nogen, der kan pumpe op. Sådan varmt vand. Okay. Ja. Må jeg prøve den? Det må du gerne. Jeg kan faktisk ikke lide at cykle, men det her er lidt fedt. Så går jeg klar til et bad til en af jer nu. Ja. Så hvis man keder sig, så kan man lige gå over og cykle lidt. Ja. Det her, det er pigebadet. Så når der er nogen, der går i bad, så tager vi det her fedt. Så der sådan, ikke kan komme nogen ind. Det er smart. Så må du ikke komme med herind, Magnus. Haha. Kan du ikke vise mig alle de ting, I har pyntet med i jeres lejr? Jo, det er selvfølgelig. Vi går lige over til der, hvor vi spiser. Der har vi nemlig meget sejt på bordene. Ej, og bænken er også malet gul. Ja. Der er sådan forskellige spil på bordpladen. Ej, det er smart. Så kan man lige spille kryds og bolle der. Ja. Og så har I lavet sådan nogle poser. Ja, til vores spisegang. Det er da også mega smart. Ja, så har vi sådan faste pladser, hvor det sådan vores spisegang er. Så der skal vi sådan sidde. Okay, fedt. Her, vi har også lavet vores egen skilt. Langå piger. Landslejr 2022. Sandalen. Der står, vi er lækre. Hashtag hot. Og så her er det allersejeste. Gå glad i bad. Synge jubiduæ. Yes. Er der så nogen, der synger derinde? Det gør det. Det bliver man nødt til, når der står det. Det sådan gør det. Man. Det er reglen. Det var vores lejr. Fedt. Tak for det. Det er så let. Vi ses. Jeg skal have en microport med. Den glemmer jeg hver gang. Nu går vi. Nu har vi været inde hos Langå FDF. Deres kredsplads var virkelig, virkelig godt pyntet. De havde et sejt bad.
Og så kunne jeg få lov til at cykle lidt. De havde varmt bad, det er ret fedt. Og de havde også et ret flot køkken, men det var ikke overdækket. Så det er jo lidt nederen. Jeg tror, at de skal have... Hvad gav jeg de andre? Gav jeg dem 7? Så skal de her nok have 8. Der står bøv. Det bliver også noget så rate. Bøv. Hej. Hvad så? Hvad så? Halløjsavs. Vil I vise mig jeres kreds, jeres lejrplads? Altid, ja. Altid. Det er også fedt lavet. Film på skiltet. Film nu. Jamen, du skal filme på skiltet. Han går hurtigt, ham der. Men her har vi vores pæne bål. Her har vi vores opvaskehold. Ja. I kan sige hej. Hej. Ja, hej. Det er godt. Her har vi så vores spisetelt. Ja. Hvor vi spiser. Vil du ikke fortælle lidt om pynten i jeres spisetelt? Jo, men det ved jeg ikke så meget om. Det her, det er lys. Ja. Og her har vi så vores FDF-bamse, hvis nogen er rigtig ked af det. Den her trøstepynt. Og den er fra Færøerne. Ja, det er, man kommer langvejs. Det er meget vigtigt, at vi passer på plastikken, så den ikke ligger ude i skoven og sådan noget. Ja. Så vi hænger det op. Så har vi fiskenet, og det er meget smart at have, fordi så fanger man fluer. Så herude har vi køkkenet. Det er det, man bruger fiskenet til. Så har vi køleskabet. Så køler vi ting ned her. Jeg aner ikke, hvad der er i. Det er så smart godt at have et køleskab. Mm, det er det. Ja, men vi har vores pæne affald her, hvor vi kan sortere de forskellige slags affald. Det er flot lavet. Hvor vi har hård plast og glas og metal og blød plast herover. Ja. Hvor vi så kan putte tingene ned. Åh, der er en, der har et godt håndklæde derovre, kan jeg se. Med Kai på. Kan vi lige filme det? Det er Kai. Det giver ekstra point at have et Kai-håndklæde. Vi har et spejl derovre. Ja. Er det jeres gør klar om morgenen? Ja, det, ellers skal vi op til toiletter, men så har vi en vandhane og noget derovre. Fedt. Alberte. Hvor er det egentlig? Jamen, jeg ved også Alberte. Hedder du Alberte? Ja. Nej, det giver et klistermærke. Det gør det altså. Jeg hedder også Alberte. Du må også godt få et, for jeg var rigtig glad for, at du ville være med. Ja, nice. Du må også godt få et. Var det det? Ja, tak fordi du ville være med. Okay, så har vi været hos Vester Hassing FDF, og det så meget fornuftigt ud. Jeg ved ikke, hvad han hed, men vi fandt Alberte derinde. Så det er jo ekstra point, fordi Alberte var derinde, og fordi de havde et Kai-håndklæde. Så det er jo allerede 2 point ud af 10. De havde også et flot skilt. Det kan vi godt give 2 point også. De havde også et hyggeligt telt. Har de nogen seje gadget? Jo, de havde et køleskab. Og der var overdækket. Der var i hvert fald ikke tænkt over farven, det er noget, jeg har set. Det giver 6 point. 6 point til Vester Hassing. Men så skal vi bare se, hvor I bor. Hvilken kreds er I fra? Solbjerg. Kan I ikke starte med at vise jeres indgang? Ja, vi har altså bygget den her. Hvor vores navn står, og så om natten så tænder vi det der lys. Må jeg prøve at tænde den? Wow. Og så er der lavet kryds og bolle? Ja. Fedt. Har du filmet det? Nej. Film det. Vi kan starte her over bordet. Vi bor sammen med nogle skotter. Okay. Med nogle skotter? Ja. Okay, men det er her, I spiser? Ja. Okay. Så har vi vores køkken. Yes. Med en, som så giver varme til den her. Så der er varmt vand? Ja. Så I har varmt vand og et fedt køkken? Det er fedtfælden. Åh, nej. Er der nogen, der er faldet i den endnu? Ja. Nej. Det er der det? Jeg ligner det. Det er den første fedtfælde, vi har set sådan rigtigt. Vil I se hotellerne? Ja. Her sover vi. Ej, det er fedt. Og så har I sådan et badeforhæng, kan trække på? Ja. Og hernede så sover skotterne, og så sover der 2 skotter der. Og også 3 her. Okay. Ja, vi ses. Hej, hej. De havde hoteller. De havde en fed indgang, og vi fik lov til at tænde lyset. Det var ret godt. Det var overordnet godt lavet. De kan kun have varmt vand, når de er i gang med at lave mad. Fordi det hænger sammen med det. Jeg tror også, de får 6. Jeg tør ikke give nogen under 5. Vi er i den sprudlende sump nu. Og vi skal besøge FDF Hals. Vi har hørt rygter om, at der er kage. Fordi det er Magnus' kreds, så han ved det. Vi skal rate lejrpladser, så derfor vil vi gerne bede om at vise os lidt rundt på lejrpladsen. Det her, det er fedtfælden. Det er der, vi smider... Du skal filme fedtfælden. Alt muligt. Du filmer ikke ned i det. Vi smider opvaskevand, vi spiller tandpasta ud og vasker det... Ja, alt muligt.
herhen har vi det seje telt. Fordi herhen sover de seje børn lige her. Ja, er der ting over farven på teltet? Ja, det er en flot farve. Den er jo ikke pink. Men vi kan ikke købe den i pink. Nå, det er derfor. Ja. Det er fordi, man ikke kan, så er det jo fair, at de ikke har det. Man kan faktisk også se, at vi kommer fra Hals. Og man kan se det helt over træerne, fordi at det bliver lavet virkelig højt. Og det er simpelthen et banner fra 11. Ja. De har hængende der. Det er et Magnus har gemt. Og så har vi også lavet ildfluer hængt op. Nå, det er ildfluer? Ja. Ja. Skulle det i hvert fald forestille. Så kan vi lige gå ind i køkkenet. Ja. Det er herinde. Det er køkkenet. Det er flot køkken. Der er overdækket. Det er der, vi laver mad. Her står vi laver mad. Og laver varme ting. Ja, og I har også et rigtigt komfur. Ja, og ovn. Så har vi den her tavle. Den viser, hvad vi skal lave på dagen. Så klokken 7 morgenmad. Der spiser man havregryn uden mælk. Ja. Det er lidt tørt. Ja, det er fordi mælk er på siden af. Så tager I en skive havregryn, og så drikker I lige lidt mælk til. Ja. Hvorfor står der gul på jeres telt? Det er Magnus. Det var Magnus. Det var fordi... Hvorfor har du skrevet gul på deres telt? Nej, det var overhovedet ikke det, man tændte. Det var jo det. Det var jo derfor, det ikke var der, man skulle. Altså, skal vi se, hvor vi spiser, eller? Ja, lad os gøre det. Okay. Og så vi har et kæbe efter. Her sidder vi og spiser. Og hygger os. Ja. Vi sidder og spiller kort. Og sidder vi og spiser og hygger os. De her, de er faktisk små i søjen. Det er sådan nogle sollysende dimser. Efter aftensmaden, så holder vi party med. Åh! Oh. Og så lige i lysrød, fordi det er vores farve. Det er smart tænkt. Hvad for en er bedst? Okay, så er det jo den, jeg skal have. Tak fordi I ville være med. Ja, det var og tak det. For kage. Så skal vi bare lige have rated FDF Hals. Og der var jo kage der. Så det giver jo toppoint. Så det er jo 10 propeller. Nej, det er det ikke. Det er 9. For der er nogen, der har skrevet gul på deres telt med blå. Og det bryder mig ikke om. Så de får 9 propeller ud af 10. Så har vi fået rated nogle af legepladserne på landslejren. Hvis I kunne lide den her video, så giv den lige et like. Og I må også meget gerne skrive en kommentar, hvis der er en anden video, I gerne vil have, at vi laver. Og ellers så ses vi bare i vores næste video. Hej!